det? Hvorfor er det det? Fordi Hvis der er... Prøv at høre her. Prøv nu lige at holde kæft, mand. Hvad er der farligt? Du ved åbenbart en helt vild masse mere om totems, end jeg gør. Må jeg høre? Nej. Jeg ved bare, jeg synes, de er træls, shamaner. Hvorfor? På grund af de lorte totems der. Det er jo ikke et svar, vel? Det er jo ikke et svar. Kan han hammer igennem på det, fordi der er en totem, eller hvad? Nok da, hvis jeg skal koncentrere mig om at slå dem. Nej. Jamen... Hold nu kæft, mand. Som regel, så de totems der, så bliver jeg opdaget, når jeg kommer ned til dem. Jeg ved ikke, hvad farve det er. Jeg kan ikke huske det. Prøv at høre her. Nu skal du ikke snakke om farver på totems én gang mere, så bliver jeg sindssyg. Farven har et navn. Ja. Hvad er en grounding totem? Hvad er det? Hvad? Det er den, der skyder, tror jeg. Det var det ikke. Der er en level 68, der søger efter nogen til den der hunger der, så kan din kæreste spille den. Så kan hun fortælle dig, hvad det spiller, det går ud på bagefter, hvis hun har tid til det. Hun skal have rimelig lang tid for at fortælle dig, hvad det går ud på. Men Bjarke, hvorfor bekymrer du dig så meget om de totem? Ved du hvad, der er faktisk kun én totem, der er træls for os. Det er en... Flemming, hvad hedder den der? Det er ikke en grounding totem, der tager imod skud. Ikke, det er en grounding totem. Første gang jeg fyrer en Icelands af, så er den væk. Så er der måske en fire totem, der er måske en poison totem, altså... Hvad så? Der er ikke en, hvor der står... Rogue kan ikke blive blinded. Tror jeg ikke. Men Bjarke, hvorfor blinder du ikke Rogen med det samme, og så kommer væk? Jeg er nødt til jeg skal vide, hvorfor du ikke gør det. Det er mig en kæmpe gåde. Du ved, vi skal slå shamanen ihjel. Hvorfor blinder du så ikke Rogen, og så kommer væk? Jeg skulle igennem jeg kunne bare trykke derude, det er rigtigt. Du skulle ikke igennem noget. Hvordan blinder du? Hvordan gør du det? Jeg plejer at trykke 2 gange på tab, og så 1 gang på R. Jamen, så skal du trykke 2 gange på tab. Eller hvad fanden du skal trykke? Hvad siger du? Hvorfor skal du trykke så mange gange på den? Hvad snakker du om? Er du sindssyg? Nej. Du har sgu da takket ham, der står og trykker, der står og smadrer dig, mand. Det ved jeg da, du har. Ja, det ved jeg. Ja. Jamen, hvad snakker du så om? Jeg skal trykke på 2 gange på den. 2 gange på hvad? 2 gange på hvad? Trade for helvede, jeg bliver sindssyg! Jeg er ved at trykke på trade. Tab, siger jeg. Og så blinder du, eller hvad? Når du trykker 2 gange på tab, så er der blind Rogen. Hvad fanden er det for noget bind, du har? Hør du ikke efter, hvad jeg siger? 2 tab og et R. Et R, det er en bind, jeg har til min blind. Okay, hvorfor skal du trykke 2 gange på tab, spørger jeg dig om? Når du har blind, når du har target Rogen, der står og banker dig. Jeg har ikke target Rogen. Jamen, hvem har du så target, hva'? Der er en, der giver dig 9.000 skade. Har man du ikke target under hele kampen, eller hvad? Jo. Men til at starte med, der er jeg target shamanen. Jeg har ikke set noget endnu. Kan du ikke godt bare prøve at spille spillet, hva'? Og så tænk dig om at lade være med at stå og sige, at din mor, hun har en gul bil og en rød bil. Og du ved ikke, hvad dem, der har kørt over for grønt. Jeg har kraftet med et navn, mand. Kom nu og find ud af, hvor der er nogen henne. Du vil ikke stå her. Kom afsted. Der er en mate et eller andet sted herovre. Jamen, får ham nu slå ihjel. Ja, boy. Hvad er det andet? Det er en priest. Slå priesten ihjel. Ja. Ja, Shive. New player. Ej, jeg gider ikke. Jeg kan ikke spille med dig, mand. Du er kraftedeme for dum, mand. Hvorfor er det?
Jamen fordi jeg Det er da spørger dig om, hvad det er træls. for nogle totem, så bliver der ved med at fortælle mig, hvad for en farve de har, mand. Hvorfor snakker du stadig om Jeg får den kamp? kraftedeme ondt i maven, mand. Member joined. Jamen Bjarke, hvad kan jeg bruge det til, om de er grønne eller om de er røde? Det ved jeg ikke, det var du kunne huske det. Jamen hold nu kæft. Hvorfor kan du ikke bare kigge på dem, hvad der står, hva'? Jamen det kunne du, men hørte du selv, hvor hurtigt det der rough der det var? Jamen, Jeg synes, får det er et autonomt. vores, Bjarke. Hvor vi løb over på broen og på vej derover. Jeg synes, at det går Hvorfor pisse er det stærkt. Jeg har... autonomt, mand? Prøv nu at høre her, hvis du laver bare 500 i skade på shamanen, så er han død, ikke? Jo, det er han sikkert. Men det kan jeg godt se, det er for mig at forlange af dig, når der Nej, er det er ikke totem noget i med det. forskellige farver. Hold Det er da ikke noget med det kæft. for mig at forlange. Det er ikke noget med det at gøre. Ej, og det er også lige mig. Fuck den kamp. Flemming, husk at optage det hele, ikke også? Jeg sidder og græder og griner lige. Jamen, jeg ved da hvad, mand. Det er kraftedeme ufattigt. Man kan blive ved med at være så dum i en alder af den alder, han har, mand. Hold nu kæft, mand.